bliver der trådt på den økonomiske bremse. En for høj inflation og for meget gang i økonomien får nu den europæiske centralbank, ECB, til at hæve renten, fortæller Michael Ulay Milhøj, som er chefanalytiker i Danske Bank. Under coronakrisen trådte man jo rigtig hårdt på speederen for at holde gang i økonomien, og nu er farten altså blevet for høj, og derfor vil den europæiske centralbank gerne flytte foden fra speederen over på bremsen for at få taget toppen af farten i økonomien, så det ikke går alt for hurtigt og inflationen ikke bliver alt for høj. Og det er sådan renteforhøjelser fungerer. Det lægger ligesom en dæmper på farten i økonomien. Helt konkret er den ledende rente blevet hævet med 0,50% til 0,00%. Og selvom Danmark ikke har euroen som valuta, ja, så kan det allerede mærkes. ECB havde varslet dagens rentestigning, og derfor har investorerne på forhånd sat renten op, forklarer Michael Ulay Milhøj. Det er det, der er afspejlet i de renter, man ser i markedet, inklusiv på boliglån, og hvorfor de boliglånsrenterne er steget meget hurtigt, meget kraftigt. Danmark har en fast kurspolitik, og det betyder, at kronen er bundet til euroen, og derfor forventes Nationalbanken at følge trop med en rentestigning senere i dag. ECB's mål med at hæve renten er på sigt at få inflationen ned på 2%. Og i den seneste tid er inflationen, som antydet, buldret afsted og ligger nu på et niveau, der ikke er set siden 1983. Og i et forsøg på at bremse den udvikling, har den europæiske centralbank altså i dag, som nævnt, hævet sin styringsrente med 0,50% styringsrente eller ledende rente, som man også kan sige. Og det betyder altså, at det nu bliver dyrere at låne penge, hvis man for eksempel er på udkig efter et hus, og vi er taget med på boligfremvisning lidt uden for Aalborg. Goddag. Velkommen til. Tak. Hej. Kåre, vi skal hen og kigge. Vi skal hen og kigge på det. Axel Ørum Tøtrup Poulsen er på boligjagt. Trods hans forholdsvis unge alder på 23 år, har et rødt murstenshus fra 50'erne lidt uden for Aalborg vagt hans interesse. Altså, det er sådan set et sundt hus. Og det er et godt udgangspunkt, hvis man går med den type planer, som Axel Ørum Tøtrup Poulsen gør. Og jeg vil gerne flytte i hus på et eller andet tidspunkt her i Aalborg. Og så sådan et hus som det her, det er lidt oplagt til, at altså, man kunne rent faktisk lave sin drømmebolig i det her. Ja, næsten i hvert fald. For har man penge, kan man få, men har man ingen, ja, så må man gå i banken for at låne dem. Og det ser altså ud til at blive dyrere nu, hvor den europæiske centralbank har hævet renten med 0,5%. Men det skræmmer nu ikke den unge nordjyde. Når man ikke er førstegangskøber, så synes jeg ikke, at det er noget, der bekymrer mig så meget. Så har jeg egentlig ikke noget imod at få stiftet noget gæld, så længe det er i bolig. Men spørger man ejendomsmægler Kåre Smølker, så er boligkøberne de sidste 6 måneder blevet mere påpasselige, før de underskriver købskontrakten. Nu et hus som det, vi har kigget på i dag, som der skal laves noget ved. Det var et hus, jeg førhen måske godt kunne sælge på første fremvisning. Men hvor man i dag nok vil bruge 2-3 fremvisninger. Men sådan bliver det ikke nødvendigvis for Axel Ørum Tøtrup Poulsen. Jeg kan ikke virke for begejstret, når jeg skal til at forhandle pris på det her. Men det er helt sikkert potentiale, det hus her. Ja, det var Mads Vestergaard, der havde set på den historie. Og et andet sted, hvor det går op, er på arbejdsmarkedet. Der har aldrig været så mange i arbejde som lige nu, viser de seneste tal fra Danmarks Statistik. Med en stigning på 8.000 fra april til maj, er der nu 2.956.000 lønmodtagere i beskæftigelse herhjemme, og det er et udtryk for, at dansk økonomi har det godt, fortæller arbejdsmarkedsforsker Bent Greve. Vi har haft en solid vækst i dansk økonomi, ligesom der har været i andre landes økonomi, og det betyder, at virksomheder, der eksporterer, har solgt mange varer, og der har været stor efterspørgsel på det danske arbejdsmarked. Så vi er i den gode situation, at vi nu har, hvad man må kalde som og betegne som fuld beskæftigelse. Nu er det ikke længere nok kun at sende våben til Ukraine. Danmark skal også træne og uddanne ukrainske soldater, mener forsvarsminister Morten Bødskov. Ifølge ham skal Danmark uddanne ukrainere i at håndtere de våben, som NATO-landene har sendt til Ukraine. Når man ser på, hvad det er for våbendonationer, ukrainerne får nu og vil få i fremtiden, så er det NATO-relaterede våbentyper. Og der har det danske forsvar jo selvfølgelig, fordi vi er et NATO-land, erfaring med den her type af våben. Og vi kan hjælpe dem med træning i dem. Og udover oplæring i våbentyper har det ukrainske militær behov for at uddanne tusindvis af nye soldater, der er blevet kaldt ind, før de kan sendes ud i marken, fortæller Anders Puk Nielsen, der er militæranalytiker ved Forsvarsakademiet. Ukraine har nærmest behov for uddannelse inden for alting, fordi det er så mange soldater, der er blevet hævet ind. Så det er alt lige fra den helt grundlæggende uddannelse af den enkelte soldat, og så op til nogle lederuddannelser. Det kunne være uddannelse af sergeanter, officerer, og så også uddannelser på enkelte våbensystemer, som de får leveret. Mod øst og nord lidt eller nogen sol, eller skyde med regn og byer, der breder sig mod øst op til 30 grader, mod vest op til 23 grader. Radioavisen blev redigeret af Peter Faurholt Løfvald. I studiet var det Preben Lund. God efter.